Hvem er det? Jeg skal på noget arbejde. Hvem fra dit arbejde skriver til dig klokken 4 om natten? Må jeg se din telefon? Mener du det? Ja. Altså, kærligheden burde faktisk komme med en advarsel skrevet hen over sig. Kærligheden kan slå dig ihjel. Vi skal stole på hinanden, det har vi altid sagt. Lige nu stoler jeg ikke på dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Vi bliver forelsket, vi gifter os. Vi ved så lidt om hinanden. Er det okay? Er det noget galt? Ser du hinanden? Ligesom med et dyr, når der ikke er andre muligheder, når det er trængt helt op i en krog, så bider det fra sig. Hun kan skade mig. Jeg går til politiet. Hvis du skal blive her, så skal du gøre det forbi med hende. Så er hun ikke sådan en, man lige forlader. Vi lavede nemlig en aftale. Hvad fanden laver du? Det er jo kun naturligt med op- og nedture i et langt ægteskab.